Hej, Elzebeth. Jeg er 22 år fra Horsens af. Jeg kan godt lide heste og håndbold og Rasmus Sebak. Men lad os nu se, når Torbjørn han smager mine muffins. Skæbnen er en citronmåne. Og jeg skal nok få nappet et stort og dejligt stykke af den her familie. Jeg har lavet morgenmad. Jeg kan ikke spise noget. Kun kærlighed. Ikke engang en jysk muffin. Men en jysk muffin? Jeg tror vist nok, man kan have lidt af herovre.